En målmands skuldre bærer mere end et navn. De kan bære ros, kritik og hæder. Men én ting behøver de ikke at bære. Skæl. Den nye Head & Shoulders med Triple Action Formel. For skælfri. Welcome to the stream. We have lost objective. Laptis. Let's do some quick scoping. Og hvad skal vi bruge til det? Vi skal bruge en kabin. Let's do this. We have lost objective Charlie. Posso salire sul mezzo? Allora, sergente, quali sono gli ordini?
distributore! We have lost objective Duff. Ordini, sergente! Sergente! Ordini! Carro nemico individuato. Ecco l'obiettivo. Presto lo conquisteremo. Objective Edward. Là, mitragliatrice nemica. Medico nemico individuato. We have lost objective. We have taken objective apples. Abbiamo preso l'obiettivo, ora vediamo di tenercelo. Thank you.
taken objective Duff. Abbiamo preso l'obiettivo. Il nemico ha perso. Sergente, quali sono gli ordini? We have taken objective Edward. Abbiamo preso l'obiettivo. We are losing objective Duff. Vicino, vicino, mezzo! Quest'area è nostra, non dobbiamo cedere! Here comes the stream, Mike. We have lost objective Butter. We have lost objective Edward. We have a dreadnought en route. Freddy. Our dreadnought has arrived. We have taken objective Charlie. We have taken objective Edward. We have lost objective Apples. El Tanga. Halfway there, the enemy has the upper hand. Spiller, Belfilet, Heinrich. We have taken objective Butter. Abbiamo preso l'obiettivo! Nemico ha perso! Quello è l'obiettivo! Deve essere conquistato! Voglio che questo obiettivo sia difeso! Thank you.
We have lost objective Edward. Niente da fare! Abbiamo perso la testa! We have lost objective Charlie. We have taken objective apples. Abbiamo preso l'obiettivo. We have taken objective Freddy. We have lost objective Butter. Objective Freddy. We have taken objective Butter. Ehi, è un carro nemico! Un assaltatore nemico! Ne ho trovato uno! We have lost objective Edward. Abbiamo perso l'obiettivo! We have lost objective Duff. Obiettivo è caduto in mano nemica. Ho finito le munizioni. Ho bisogno di munizioni. Objective Duff. Abbiamo l'obiettivo, presidiamo. We have taken objective Edward. Mi serve.
servono proiettili! Questo obiettivo non deve cadere! Doping my man! Objective apples. We are losing objective Charlie. Vedo un assaltatore nemico! Attenzione, mitragliatrice nemica! Damn it. God damn it. We have lost objective George. Sergente, sergente! Non abbiamo informazioni! Quello è l'obiettivo! Forza, conquistiamolo!
Là c'è un soldato! Attenzione, attenzione, soldato nemico! We are losing objective apples. We have lost objective butter. We have taken objective Edward. Abbiamo l'obiettivo! Siete stati tutti in gamba! We are winning. We have lost objective Freddy. We have taken objective George. Obiettivo preso! Avanti così, uomo! Velkommen til stream. FIFA, Inka. FIFA, Inka. Visto! Uno dei loro soldati! Do you play Battlefield 1? Inga! Thank you.
Channel switched. We have taken Objective Edward. Objective Duff. Ein Sturmsoldat! Objective Charlie. Ist hier irgendwo ein Sanitäter? Artillerie gesichtet. Thank you.
We have taken objective apples. Yeni tespit edildi. Düşman gözcüsü görüldü. Kit is available near your location. Halfway there, we have the upper hand. We have lost objective apples. Düşman hücum kıtası askeri! Tetikte olun! We have lost objective Charlie. We have taken objective apples. Losing objective butter.
We have lost objective Butter. Askeri var. Control all objectives. Welcome, welcome, welcome. Battlefield 1. Learning to quickscope. Hvad skal vi bruge af sniper her? Trench. We have taken objective Butter. We've taken the objective! The enemy!
paratrooper! We have taken objective Charlie. Shit! Please, one new threat! We control all objectives. All objectives taken! Almost there! We have lost objective Charlie. Come on, boys! Shock trooper! We have lost objective Bunker. We have taken objective Charlie. Damen sagde, at jeg skal også meget højlydt, at han var meget, meget bange. Han løb rundt her. Okay. Jeg ved ikke, hvad jeg er bange. Halfway there, we have the upper hand. Jeg må tage en kong først, jeg sidder bare og kvist. Træner og kvist. Ja, det skal jeg godt. Jeg vil have det. Den bedste starter, jeg arbejder med, der. Ja, det er nede. Men hvad med den der Matti? We are losing objective box. Stop it, smart it. Det er med foran, man kommer i rank 10. One shot. Objective butter. Og det er Iron Side, helt op. Ja, det kan jeg bedst. Jeg kan godt lide den der lille søjle, der går op. A flame trooper kit is available near your location. Tag lige her. Tag lige værst. Spawner bare dig. Det er en stor bane, du er inde i hende. Jeg kan se, at din mission er at dø. Og så skal jeg spille noget andet med os. Ja, der er rimelig høj latency herinde. Jeg har høj latency herinde. Altså, din penge er høj, eller hvad? Ja. Hvad er den på? 82. Ej, det er ikke sikkert. Det er på lige det på grænsen. Jeg vil gerne ligge på en 30 stykker, ikke? Ja, ja. Jeg tænker mere. Men hvis det ikke kan være anderledes. Man får de her. Hey, Rottweiler, hvad synes du, det kunne være spændende, og så hvis vi var en del stykker og lagde en 400 kroner per mand eller andet sjov, og legede et sted, der var til at holde noget lag en aften? Ja, det kunne være godt noget. Må der være plads til nogen eller hvad, tænker du? Ja, det er det, jeg tænker. En eller anden del af en lokal hal eller noget svagt, ikke? Og det er lidt større noget ud i det. Ikke at sige, at det nok ikke kunne være hyggeligt at sidde sammen med Lars hjemme i hans lejlighed, men jeg tror, det bliver lidt klemt, ikke? Jo, det er lige det. Nå, skal vi finde en conquest eller noget? Jeg tror godt, jeg kunne huse omkring 6 personer, men måske også 8 maksimalt, men derover begynder at blive svært, ikke? Jeg synes bare, det er til juleturen, jeg synes, der var ikke ret mange, der er med sig til sådan.
Har til julefrokost og sådan noget? Ja, det er selvfølgelig ikke lækt. Nej, vi har også relativt mange over for Jylland, og måske nogle af dem snakker jo op så meget med de andre af os, som vi gør. Ja, okay. Det er selvfølgelig ikke. Asger og Nikke, som jeg snakker meget med, de kan komme dog ikke, men... Der kan man sige, Nikke kan også være lidt specielt noget på det område, ikke? Ja, ja. Jo, det kunne være sjovt. Der er ikke mange inden, hva'? Hvad spiller vi? Domination? Ah, derfor. Ja, det er fordi, jeg skulle have nogle af de der medaljer der. Mine hurtige medaljer. Du er ikke inde noget squat, da? Ej, men lad os finde noget, der er større end det her. We have taken objective apples. Vi gør det? Ja, det tænker jeg. Ja, det bliver sådan lidt trivial. Jeg synes, Kongfest er lige meget sjov. Ja, de er altså meget sjove for alle deres måder, kan man sige. Hvad fanden skal jeg gøre med de der, når jeg går ind i min ballpacks? Så har jeg jo... jeg kan scrape dem. Eller jeg kan proppe med inventor. Altså, du gør det på flere måder. Du kan scrape dem alle sammen, som nogen gør, og med nogle af dem bliver ligeglade med. Jeg går efter at prøve at se, om jeg kan få dem alle sammen et eller andet sted, så jeg scraper bare dem, jeg har dobbelt af. Og dem, når jeg scraper, så får jeg altså det som penge, eller? Eller overbounce? Ja, en form til at, så bygger du op til at kunne købe nogle større eller nogle flere kasser, så du så kan bruge disse der til at købe med. Nå, okay. Jeg er ikke helt, jeg kan få det er ikke andet end skin, så det gør ikke en skid. Nå, så er det derfor jo. Så er det derfor. Er du gået ind i det? Nej, jeg er lige inviteret til party. Jeg har ikke fået noget. Du er ude i Ojjan? Nej, jeg har ikke Ojjan kørende samtidig. Her der. Hvordan kan du undgå det? Bare sidde fra. Jeg synes, det er pisse til. Altså, jeg har Ojjan kørende, men du kan bare ikke... Jeg får ikke beskeder og bip og bubble bop. Okay, så det er bare skins. Okay, jeg kunne simpelthen ikke... Jeg sad bare og kiggede på det i går og tænkte, hvordan fanden får jeg dem ind? Hvordan skal jeg spille med den der... Matti der? Oh. Nej, det er sgu ikke den hedder. Hvad fanden hedder den? Jo. Nej. Jamen, nej. Jeg har ikke joinet noget helt endnu. Ja, du har lige sendt et eller andet, tror jeg. Jamen, det er lavet en fejl ved det. Skal jeg så ikke join? Nej. Og det er altså... Gestern habe ich ihn gesehen, diesen Artillerieoffizier, den sie durchbruch. Jeg ved ikke, hvorfor de trækker bare til noget. Er ist hier, um die Sinfonie unserer 10.000 Geschütze zu dirigieren, die in nur 5 Stunden 3 Millionen Granaten abfeuern. Blablabla. Über die feindlichen Linien fegt eine Wolke aus Flammen und Aschen weg. So muss das Ende der Welt aussehen. Det er lige før, jeg stadig synes, at den der... Wir tun die armen Tunis in den fedeste. Den fra Sie versuchen, das alles zu verstehen. Det er en fed bane. Jeg synes, der er mange, der hater på den, men jeg synes, den er fed. Yeah. På en del områder, så favorer den meget sniperen, ikke? Jo, det er jo så det. Men der er altså altid mange baner, der vil kunne. Ja, det tænker jeg ikke. Det er bare med at kravle op, jo. Ludendorff has ordered us to punch a hole in the front line. En aggressiv sniper. Up close. Direkte i face på dem. Ja, ah, det er det. Og det er faktisk en af dem, jeg synes, der er den mest ringende. Men jeg er også forholdsvis hurtig på aftrækkeren. Ja, det er også det sjoveste, synes jeg, det der. Fast scope, quick scope.
Man får også mange flere point ud af landet, ikke det ude at skyde. De kan jo ikke skyde særlig langt, de her geværerne. I forhold til Battlefield 3 for eksempel, der skyder de 2,5 km, ikke? Det gør der ikke med dem her. Du kan ikke se noget på 2,5 km. Slet ikke nok inden her, kan jeg se. Hvad fanden nu? Gestern den hab ich ihn gesehen, diesen Artillerieoffizier, den sie Durchbruchmüller nennen. Ist hier, um die Sinfonie unserer 10.000 Geschütze zu dirigieren, die in nur 5 Stunden 3 Millionen Granaten abfeuern. Über die feindlichen... Så er det bare noget helt andet, så er det bare noget standard i stedet for. Ludendorff has ordered us to punch a hole in the front line. Nå, var du inde i Ballroom Blitz? Ja. Hedbane. Jeg kan virkelig godt lide. Det er byen. Ja, der er flere bybaner. Nå, okay. Armion, eller Amens, det er den rigtige bybane. Er der en af dem, der trækker også bare til? Skar, hvor byen ligger nede i midten, ikke? Åh, jeg er sådan lidt græsk. Okay. Nej, det meste af det er fransk. Det er faktisk fransk. Ja, okay. Byen er fransk. Baldwin Blitz, det er også fransk. Argonne Forest, det er også fransk. St. Quentin Square, det er også fransk. Ah, det ligner bare sådan en vin. Meget er faktisk frankrådet, meget er foregået lige omkring Frankrig. Men jeg hørte, at hørte i går, at der kom en DLC til, med en masse franske... Nu her. Det er den første DLC. Ja, det er nok også. We have taken objective Edward. Okay. Division. And they will battle there, huh? Bare frem ned til den anden ende ved at få lukket porten. Lukket porten? Ja, hernede. Der er nok nogen, når vi kommer rundt om de andre her. Nej. Nej, ikke noget. Der er lukket. Okay, kan man ikke åbne den udefra? Nej, man kan godt springe sig vej ind i siden der, og så kan man løbe ind og åbne. Det er lidt, ikke? Ja. Det var bare helt min point. We have taken objective Charlie. Gennem allerede ind. Okay, jeg sentry kit is available near your location. Hvad er det kæft der? Ja. Jeg
Jeg hopper lige op en gang. Det gør jeg ikke. Der står en deroppe og bare venter med en shot, så der er meget kommet. We are losing objective Charlie. Kæft, jeg synes det er hver gang, at jeg skal like nogen, så sker der et eller andet, så de får mig. Man kan ikke lave noget counterattack på det der, vel? Når man bliver knifet, eller? Ah! Nej, ikke rigtigt. Man skal lige hurtigt pisse. Det har lidt noget med at gøre med, hvor fanden du sætter krydset ind af, når du trykker på F'en. Ah, okay. Jeg er ikke helt regnet med nu. Vildt nok, den hest der til at hoppe. Ja, den kan godt hoppe, men den har også sine små bokser omkring, hvor den så ikke kan komme ind ordentligt. Ja, altså sådan fast og... Lige tror jeg, at den er lige klar for. We are losing objective job. Det er det, jeg tænker. What? Der står en tank. Indlæg under det her, hvad en kæbullet kan gøre med en tank. En airplane? Du bare ligger, i stedet for bare som mange af dem gør, bare ligger og fyrer dem afsted efter tanken på fuldgardiner. Hvis du kan se, der er noget i gang på den der, og den prøver at trække sig lidt, og du kan få lidt højde på, så kan du ligge og stoppe hans repair cycle. Okay. Det slår manden ihjel til sidst. Hvad er det for en filtgang? Hvad siger du? Er det sådan en filtgang eller noget? K-bullets, det er dem sniperen har. Ah, ja. Ja, først tænkte jeg... Det giver ikke voldsomt meget skade, det er godt, men det er mere end nok. Det skal bare være noget, for eksempel at prække. Om det så gav én i skade, vil det faktisk være effektivt nok. We have taken altså, skal vi på den fjerde gang, ja, så det bare stoppe med passvejen. Det, den skal bruges til som sådan. Når på andre vehicles, der er den rimelig effektiv. Rammer du motoren på et fly, garanteret at du slår den ud. Og det er rimelig effektivt. På en bomber, der har de lige pludselig halv trækkraft, og det gør dem delvis stukampdygtige, ikke? De er i gang med at rette op for et eller andet, så er de lidt på den. Jeg tænkte, det er første gang, jeg skød med, at tænkte, hvad fanden skal jeg bruge det til, mand? Men når man så skulle kun fire gange, så sker der altså det. Jeg har hittet mig også lidt og tænkt, at jeg gider længere have. Jeg skal have noget andet. Han er lige her ovenfor. Jeg kan til dels godt forstå, hvorfor sniperen har fået de der booby traps der, de der... Ja.
Det var meget fedt, at hvis Fortnite havde det, der kunne han bare smide to af dem, tror jeg, og garanteret at køde, så var ingen løbet ind. Fuck, jeg har lavet mange kryd. Mange, der synes, at support er meget undertrykket. Hat jemand Munition übrig? Munition, zu mir! Jeg trumlede dem bare med dem. Det var jeg godt nok glad for, den plads. We have taken objective apples. Unsere Befehle, Feldwebel! Oder eigentlich auch mehr. Was war fedt, dass man wohl zusammen sind, so oder so? Also, det er jo også de rigtig gode meninger. Hvad for noget? Altså bare... Det er det, vi skal bruge til. Ja, ja. Det er også fedt. Det er bare folk bliver så hele vejen. Ja, vi skal dø over det. Det er alt andet. Jeg har ingen tvivl om, jeg tror nok, jeg vil spille noget Battlefield 1 derfra. Vi har taget objektiv dog. Det er som et teamspil på en måde. Ja, okay, klar. Det er derfor, vi er aktivt. Det er også lidt sjovere, men okay, det er selvfølgelig også lidt nyere. Zeitlicher Wachposten gesichtet. Wachposten da drüben. Højeste, der bliver lavet op. Jeg kan love dig for, supportklassens de der minibags der, de er meget mere effektive end de store. Nok de er som rytterne også her. Jeg ved ikke, hvorfor folk bliver ved med at tage de der store crater der, for de er ikke særlig effektive. De holder ikke særlig længe. Jeg kan lave meget mere. Og supportene holder bedre i hvert fald. Jeg får skudt bagfra. Han er død. Vi har taget objektiv Charlie. Kommer ikke mig. Der står sgu en lige her ovenpå. Han er hurtig. Der var en shotgun dreng inde bag vinduet. Ja, tak. Fik han også dig? Yep. Det kunne jeg sgu prøve den shotgun der. Ja, det er bare ikke lige mig. Mest populære af dem alle sammen, det er den der hedder... Mener det Model T? Model A, eller hvad det hedder. Det er i hvert fald... Jeg har M97, kan jeg sige. Trench. Ah! Hvad var den? Det var bare nettet. Den tager vi nu bare for at beskytte. Nej. Der er ingen. Jeg er sikker, man tror, han er inde i bygningen. Bliver flået.
exceptionelt dårligt kørt af mig, det der. Står bare og flytter rundt om. Ja, der er nogle gange, hvor man tænker, what the hell. Det er masser af skud af jer også. Det lykkes bare ikke. Hvor er samlet skud? We have taken objective butter. Jeg skal løbe lidt her. Du er farlig op til siden. Objective Charlie. We have taken objective Edward. Lidt mere adrenalin af det her spil, at man kan... Ah, man kan også godt få adrenalin af World of Warships. Tilbud er bare ikke så højt. We have lost objective button. We have taken objective Charlie. Munition, schnell! An enemy airship is on the way. Granate! Airship. We are losing objective Edward. Paper. We have taken objective Duff. Doesn't cheap. An enemy airship has arrived. We have lost objective Edward. Sie verloren!
Okay, han lukker nok og... Og luskede den. Ist da noch Platz? Hier ist ein Panzerwagen. Det var en god backup, han lige gang med det. Og så kom lidt uden noget. We have lost objective Charlie. Luftschiff gesichtet, scheiße ist das drauf! Jeg synes også, det er meget fedt, at man ikke skal ramme så mange gange. Det virker som om, man ikke skal ramme så mange gange. Man skal ikke ramme så mange gange. Man skal passe på. Det synes jeg er meget fedt.
Check das MG! We have taken objective Butter. Das sind Sturmsoldaten! Er der ikke andre, der spiller Battlefield 1? Fra... Fra det her? Fra Gamer for Life. Og jo, Nicky, Asger, Carmonkey... Jeg synes ikke, Asger snakker så pænt om det. Og... Hvad? Jeg synes ikke, Asger snakker så pænt om det. Det Asger, han hader en gang med, det er, at han ikke lige pludselig kan forstå, hvordan han kan være så dårlig. Men det er jo, fordi han... Det matcher op lige pludselig mod nogen, der er bedre end ham selv, ikke? Oh, han er svært væk her. Jeg kan ikke finde noget at flyve, så... Hvad er der? Og der er ikke god tid nu. Hvad er han snakket om? Man løber rundt, og det hele bliver... Så bliver man bare bumpet. Det er også rigtigt nok, men... Du er Asger jo også en Asger, ikke? Altså i forhold til Battlefield 3 og 4 og alle mulige andre større releases, der bare minder om det her. Så det her er altså gået meget glat i forhold til. Ja, det synes jeg bestemt. Jeg har ikke haft nogen problemer med det.
Og det har jeg med 3'eren og 4'eren. Ej, så ryger jeg ned med det fly der, mand. We have taken objective George. We have taken objective Freddy. Ja, man får altså gode point for lidt ekstra opstrøm. Der er maskingevær. Jeg er begyndt at lagge nu, synes jeg godt. Hvad sker der? We have taken objective George. Er du fly? Ja, men jeg lægger lidt, så den hopper lidt. Så. Det så. Hvordan kan du også have næsten 100 i penge? We have taken objective Edward. Jeg ved ikke. Skal vi hoppe ud af borgen her? Jeg er nede fra hjem, og vi er i problemer. Marksman, sniper og alt muligt fisk. Ja, der er mange af dem. Is that repair? Abandon, abandon. Return to the combat area. That's just been. Jeg har en 50-50 linje. We have taken objective Edward. Jeg har stadigvæk 100. Ja. Det er ikke. Jeg ved, det er noget andet med min.
Feindpanzer da drüben. We have lost objective Edward. The enemy controls all objectives. Objective Edward. George. Halfway there, the enemy has the upper hand. Smain.
Freddy. We have lost objective Edward. Und ich will's fahren! Mein Lob. Flugzeug, seht ihr das? Hier kommt die Streamflash. Lass mir was. Soldat da drüben! Seht ihr das? Feindlicher Panzer gesichtet. Okay, wir sind nach 15 diesmal ein. Nu er det slået. Nu er det slået, ja. Ej, 111, så kan jeg sgu da bedre forstå, at det hele hopper, mand. For propensi.
Munition, bin leer! We have lost objective Freddy. Man kan ikke få ekstra armor til sin snappergevær. Eller sniper kan være. Ekstra ammo til sin hvad? Til sin sniper rifle. Eller bare ekstra ammo. Okay, cables. Was ist es hier? Det er voldsomt godt gået, det der. Helt bagud, bag vores base, og det er nogen, der går ned til af, det er mounted fæstning, så løg det er, der knapper mig dernede fra. Fra af, og så hen, bag om det, over vandet. Det lyder heller ikke helt rart. Jeg synes, der er mange, der bliver bandet for cheat. Det lyder stort. Det der, det var meget, meget lucky, eller så har han noget andet. Prøv lige at se, om jeg kan finde ham her. Hvis han har en score, der ser fuldstændig lige bag lige til skud, han har siddet derom, så ved man så. Jeg tror, det er deres top score. Sindssygt, det gør jeg godt med point. Bomber? Jamen jeg bomber dem med den lille fighter, så tager jeg den der trench udgave af den. Og så flyver jeg simpelthen ind over dem og bomber dem. Okay. Bomber.
Det virker ekstremt godt. Bare fuld hus i den, så kan jeg lave ca. 1500 point, bare på sådan en enkelt bombe. Jeg har slet ikke været inde i alle de vehicles der, jeg tror jeg har 16-17 timer nu. Ja, jeg har i hvert fald sat 0 bagpå, så har der lidt. hvad level er du? Ja, det kan man jo ikke rigtig sige. Velkommen til streamen, Gangster. Jeg tror jeg er 10. Nej, 18 er jeg sgu da. Jeg skulle også have en der, jeg skulle. Hvad hedder den der? Jeg kan simpelthen ikke finde rundt inden. Det er bare i orden. Det kunne også være sjovt, at man kunne få stablet et lille battlefield-hold på benene. Har du så spillet noget mere, eller hvad? Ja, jeg har spillet noget... Altså, i forhold til... Gamer for Life. Så laver sådan en battlefield-afdeling. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg har luftet for Lars.